Ja, nu vil jeg demonstrere, hvordan vi laver vores målprøver af makrel. Til det er det vigtigt, at vi har det rigtige udstyr. Og her er det blandt andet, at man skal have et måleblad, eller et målebræt, måleblad og en vægt. Og starte med at sige, hvordan man sætter målebladet op på målebrættet. Så skal man gøre det vådt. Det er for, at det ligger bedre fast på målebrættet. Det sætter man så helt op til basen af målebrættet. Og inden vi så begynder at måle fisken, så er det vigtigt, at man udfylder de ting, der står i skemaet. Man kan enten have printet det ud i forvejen, eller have det bare liggende på PC'en. Så skal man huske at udfylde skibs navn, dato, bredde længdegrad, og så hvilke fangstgrej man har brugt, og så hvor mange totalvægt i det enkelte slæb, der har været for fangsten af den her makrel. Og så skal til at måle fisken, så er det, at man lægger snuden af fisken op mod basen her, og enden af målebrættet. Og så lægger man den så bare naturligt, som nu fisken kan ligge. Og så måler man til spidsen her af halefinnen. Og man runder altid ned og ikke op. Det vil sige, at i det her tilfælde, der er fisken 36 cm. Man runder altså ned. Når det mål så er taget, så skriver man det ned i skemaet herovre. Det var 36. Efterfølgende, så tager man vægt af fisken, og der skal man så nulstille vægten. Være sikker på, at der ikke ligger noget snask fra sidste fisk eller noget andet vand. Så her, der nulstiller vi den. Du kan se, at den vejer 408 gram. Det noterer vi så i skemaet over. Og det er en god idé at udfylde det her skema med en blyant. I tilfælde af, at skemaet bliver vådt, så viskes det ikke ud. Så. Ellers, det var bare det.